ganske vist ikke i Chinatown det her, men jeg vil lige have den her diner med. Klokken er lidt i syv, og vi er rigtig jetlag, så sorry, så ser det smager ud, men tjek lige den her diner. 10 minutters gang fra Chinatown i Tribeca-området. Det er et meget nice sted, det her.